Ej, hvad er det? Det var en bog. Det er en slags hår. Hvad er det? Ej, nej, hvor er det flot. Ved du, hvad jeg tror, det er? Ja. Jeg tror, at det er en kineser. Hvad siger du? Mm. Det kan jeg ikke få. Nej, den kan du ikke have på, vel? Hvad er det? Men du kan kigge på den, og... Nej, hvor er den flot. Hvor er det? Skal den have den der? Kan den ikke? Kan den holde op i sådan en? Eller hvad? Hvad er det? Ja, må jeg lige forklare dig noget? Jeg tror, du skal være meget forsigtig med den, for den er lavet af papir, jo. Hvad er det? Det er kineserens hat. Det er jo en hat, ligesom den her hat. Så har han den bare i hånden. Er det ikke rigtigt, det er den samme? Ja. Ja. Esther? Ja.